Lars Andersen her. Meritokrati er et begreb, som vi her i Vesten bør være rigtig glade for, og egentlig også er klassisk set rigtig glade for. Det betyder nemlig, at det er de bedste og de mest egnede, der kommer til samfundets forskellige positioner. Vi kan se en ordbogsdefinition af ordet meritokrati, altså i merit forstået som det, man kan, det, man har opnået, det, man viser. Og det bliver forklaret sådan her. Metokrati, samfundsform, hvor meritter, det vil sige uddannelse, erfaring og dygtighed er afgørende for den enkeltes position i samfundet. Det er altså den store danskes definition af ordet. Desværre så er vi ved at bevæge os væk fra den her udmærkede idé om, at det er de bedste, der selvfølgelig skal have en position i samfundet. Vi er ved at bevæge os derhen, hvor. Det ikke betyder noget, hvad man kan, hvad man leverer, hvilken værdi man skaber. Det betyder i stedet for noget, hvem man er, og hvor synd det er for en, om man er handicappet, man er en minoritet, enten en seksuel minoritet, eller en etnisk minoritet, eller den slags. Det kommer til at betyde meget mere. Og det kan vi se et nyt, spritnyt eksempel på. Man tror næsten ikke, det kan blive værre, men det kan det. Fordi Oscar-showet, Altså de her mennesker, der laver den her store prisuddeling i USA, som alle løber efter, og som alle film gerne vil opnå, de er nemlig gået helt woke. Og det er måske ikke så mærkeligt, at netop de mennesker er super duper woke og med på det allermest nye progressive, fordi de er de mest progressive af de progressiveste mennesker egentlig. De er i Hollywood, altså i Kalifornien, et sted, der er meget woke, og så er de også i filmbranchen, en branche, der også er præget af utrolig stor politisk korrekthed. Man kan læse her, at Oscar de laver nye regler for bedste film, ingen minoriteter, ingen pris. Oscar vil fremover stille nye krav til film, der nomineres til kategorien bedste film. Så kan vi læse lidt af artiklen her, som DR selvfølgelig har bragt, uden rigtig at kritisere den på nogen som helst måder. Men uh, det er, hvad det er. Vi ved også, at DR har en politisk slagside. Nå, Oscar-akademiet, der hvert år uddeler priser til de største amerikanske film og skuespillere, får stort set hvert år verbale kæberaskler og hård kritik fra store dele af branchen for at nominere for få minoriteter. Derfor har man besluttet, at to ud af i alt fire standarder skal være opfyldt, for en film kan nomineres til en Oscar for bedste film. Man skal så enten have et bestemt antal skuespillere eller ansatte i produktionen, der er underrepræsenteret i filmbranchen. Den nye regel træder i kraft til Oscarshowet 2024 så kan vi læse lidt om, hvad for nogle regler det egentlig er, man skal opfylde for at kunne blive bedste film. Det er en lang, lang artikel. Okay, de fire krav. De fire standarder indeholder forskellige underkrav, og dette er et sammenkog af de nye standarder. Den første standard gælder for skuespillere og personer i fortællingen, hvor et underkrav blandt andet er, at hovedrolleindhaveren eller en bærende rolle tilhører en etnisk minoritet. Et andet er, at selve fortællingen handler om en underrepræsenteret gruppe, som eksempelvis kan være flere kvinder eller en minoritet. Her er et opfyldt underkrav tilstrækkeligt. I'm very really large. Anden standard er krav til det kreative hold, der producerer filmen. Her er et af underkravene at mindst to chefer for det kreative hold, som for eksempel instruktør, castingansvarlig eller manuskriptforfatter er kvinde eller tilhører en anden minoritet. Et andet underkrav er, at mindst 30% af filmholdet er kvinder og eller tilhører en minoritet. Også her er det tilstrækkeligt, at et underkrav er opfyldt. Tredje standard handler om talentudvikling, hvor uprøvede kvinder og minoriteter skal have lønnet arbejde i produktionen. Og fjerde standard så endelig handler om de selskaber, som promoverer og distribuerer filmen, hvor der sættes krav til, at kvinder og underrepræsenterede grupper er ansat. Så Oscarshow, de er altså nu godt i gang med at bryde den udmærkede tradition for meritokrati, som har hersket i forhold til film. Før i tiden, der havde det ingen betydning, hvem der havde lavet filmen, og om alle der havde lavet filmen var kvinder, eller indianere, eller handicappede lesbiske, eller om det var hvide mænd. Det var filmens værdi, filmens kunstneriske udtryk, der havde noget at gøre med, om man kunne vinde eller ej. Men sådan er det altså ikke mere. Nu er Hollywood gået woke. De tror, at de kommer til at hylde mangfoldighed. Men i virkeligheden så kommer de til at underminere deres eget brand, når de har de her meget woke idealer, de her meget egalitære lighedsidealer inden over filmene. Forestil jer for eksempel, at man vil lave en Jane Austen film, altså en film, der foregår i 1800-tallets England, og forestil jer, at man så skal begynde at prøve at presse nogle etniske minoriteter ind i den her 1800-tals-viktorianske setting. Det kommer nok ikke til at lykke særlig godt. Og jeg er nærmest sikker på, at vi i fremtiden kommer til at se nogle lidt underlige konstellationer i film. Lad os bare sige en, en vikingefilm, hvor der er en del etniske minoriteter med foran kameraet, fordi man måske ikke lige kunne skaffe en kinesisk kameramand eller en sort kameramand, eller lydmand, eller den slags ting, så tænker man, oh, fuck, vi er nødt til at gøre noget, så presser vi da bare en asiat eller noget lignende ind, en sort mand ind som vikingehøvding i Danmark i 1000 -tallet. Det kommer til at gå rigtig godt, og folk kommer til at elske det, er jeg sikker på. Fordi man kan jo også se, de film, der i forvejen er meget woke, altså de her for eksempel kvindelige genindspilninger af Hollywood-filmen, Ghostbusters for eksempel, det bliver simpelthen noget magtværk, når det, man prøver at lave i en film, ikke handler om kunst, men det kommer til at handle om politik, altså om nutidig politik. Det er som om, at folk hellere vil sende politiske signaler ind at lave film, der rent faktisk er gode. Og det kan man altså godt mærke på bundlinjen i sidste ende. Det kommer forbrugerne til at bemærke. Det kan godt være, at de ikke tænker så meget over det, men folk vil ikke have puttet politik ned i halsen, når de egentlig bare gerne vil se en god film. Men det her har jo faktisk været en del tid undervejs, fordi man kan også se en artikel på DR fra for 6 år siden, altså fra 2014, at man allerede der problematiserede, at film ikke havde nok minoriteter i deres rollebesætning. Og ligesom med feminisme, som det her egentlig er pot og pande med, ja, så påstår man, at hvis man har minoriteter med i sin film, så tjener filmen også godt. Men det er der bare intet rigtigt bevis på, hvis man dykker ned i videnskaben bag det, at man siger, at mangfoldighed, tvungen mangfoldighed, gør, at man tjener bedre på sit produkt, så falder det hele fra hinanden. Ligesom det her med feministerne, der påstår, at flere kvinder i virksomheders ledelser kommer til at føre til, at man tjener mere i virksomheden. De glemmer bare at tage højde for, hvilken vej kausaliteten løber, og når man går rigtigt ned i tallene og ser på den videnskabelige metode, så falder det hele fra hinanden. Så jeg frygter lidt, at det her godt kunne blive til, at man ikke bare i private organisationer, altså Hollywood og deres prisuddeling, har jo ikke noget med staten at gøre. Det er privat, og de kan gøre, hvad de vil, bevares. Men jeg kan godt forestille mig, at den her strømning, vi ser, den jo bliver politisk, på et eller andet tidspunkt, der tager politikerne bolden op og siger, ja, hvis vi ikke kan få det af frivillighedens vej, så må vi jo hellere lovgive i forhold til at få de her ting til at ske. Det kan vi se med diskussionen om kvoter. Det kan vi også se om diskussionen i forhold til, hvor lang tid mænd og kvinder henholdsvis tager barsel og alle mulige andre områder i samfundet. Så den her strømning er meget farlig, meget marxistisk, meget undergravende for lykke, for frihed, for værdiskabelse og alle de ting, som gør Vesten til et rart sted. Alle de ting, som mange mennesker overhovedet ikke tænker over, at det, der gør Vesten til et rart sted. Hvis man spørger manden på gaden, eller en politiker, om hvilke værdier, der egentlig gør, at vi er lykkelige, vi er frie, vi er lykkelige, vi er frie, sådan set, relativt set, så er der ikke særlig mange af dem, der egentlig kan redegøre for, hvilke grundlæggende idéer, der har gjort Vesten til et rigtigt og lykkeligt sted. Det er som om, man tager det for givet, og når man tager de ting for givet, man ikke ved, hvad det egentlig er, der skaber gode samfund, så kan man rigtig nemt komme til at undergrave det. Og det er det, vi ser strømninger på her i forhold til wokeness i film, minoriteter i film, i forhold til feminisme, i forhold til Black Lives Matter i forhold til ting, der ikke har en snus med det meget, meget gode begreb meritokrati at gøre. Men kunne det ikke være spændende, at man udrullede de her idéer til andre dele af samfundet? Fordi hvorfor skal det kun være i film eller i virksomhedsbestyrelser eller den slags ting, hvor politikerne eller woke personer generelt skal bestemme hvem der sidder på posterne. Hvorfor ruller man ikke det her princip ud til for eksempel piloter? Det kunne da være spændende, hvis piloter var et mere diverst folkefærd. Altså de består jo primært af hvide mænd. Hvorfor skal det være hvide mænd der sidder og styrer flyene, bare fordi at de er blevet udvalgt i forhold til deres evne? til at styre flyene. Og der er i øvrigt jo ikke nogen begrænsninger på, at man kan være etnisk, eller man kan være kvinde, eller den slags i forhold til, at man kan blive pilot. Men det vil være spændende, hvis man kunne tvinge flyselskaberne til at vælge en mere divers pilotskare, så at vi kunne kigge på noget mere diversitet inde i cockpittene, er ikke med på, at det er en super god idé. Eller hvad med for eksempel dem, der laver motoren på flyene? Altså, det drejer sig ikke kun om de der stjerner i luftfartselskaberne, piloterne. Hvad med også dem, der går og ruder med flyets mekanik? Hvad med, at de var mere diverse, sådan at man kunne få en mere spændende sammensætning af dem? Vil det ikke være noget, der var ganske betryggende at flyve på ferie i? Eller hvad med for eksempel kirurger, altså hjerne- og hjertekirurger, vil ikke være rigtig fedt at få lavet en bypass-operation. Ikke af den bedste til opgaven, men af en mere divers af en LGBT-kirurg for eksempel. Det vil da være rigtig fedt at blive skåret i af sådan en type, for det handler jo om i sidste ende, hvem man er og ikke hvad man kan. Eller hvad med for eksempel at køre over en bro, der er lavet af ikke de bedste ingeniører, men af de mest diverse ingeniører. Det kunne da være super spændende og super godt for samfundet. Jeg synes, vi skal glæde os til, at de her tiltag og de her principper bliver rullet ud på alle andre områder i samfundet. Det bliver simpelthen en fryd. Det var videoen for i dag. Husk, I kan støtte min indholdsskabelse og min YouTube-kanal nede i beskrivelsen til den her video, hvor I kan finde link til blandt andet Subscribestar, hvor I kan støtte kanalen med f.eks. 30 kroner om måneden. Det gør mit liv som indholdsskaber meget nemmere. Tusind tak fordi I så med. Vi ses i næste video.